og skifte over til min skærm her og se om det vil. Kan I se Virtual States en grafik på jeres skærm? Det kan vi. Altid også. Jeg hedder Michael Bogelius og 3D-udvikler hos Wasabi, og det vil sige, at jeg både laver 3D-modeller og bygger dem ind i Unreal Engine, som er det, vi bruger til at lave virtuel teknologi, blandt andet også sammen med Unity, men altså vi arbejder meget med de to platformer til enten Virtual States, altså til virtuelle scener, som den baggrund, I så med i videoen for eksempel, men også altså simpelthen opbygge 3D-modeller, og det er på baggrund af mange af de erfaringer, vi har gjort, som egentlig ligger grund til alt det her undervisning. Og Michael Harbrug, der kommer til senere, han fortæller mere omkring selve virksomheden, men jeg kan lige kort sige, at vi er 25 ansatte, som arbejder med alt inden for 3D-udvikling, og har en del erfaring i alle de her retninger, så det er lidt det, der er basis for selve den her undervisning. Og som I sikkert har set på videoen, så er der en masse omkring 3D-filer. Og hvad er en 3D-model? Utrolig mange mennesker har en idé om, om det kan se sådan her ud, som de her tre, jeg har sat på her, hvor der enten er en færdig rendering af en stol, som næsten ser naturlig ud, som om det er et foto. Men en 3D-model kan også sagtens være en helt rå model, som den I ser op til højre, hvor der ikke er nogen tekstur eller nogen overflade på. Men det er også en 3D-model. Og ned til højre er der en CAD-model, altså sådan en, man bruger til at producere en maskindel ud fra. Og der er det ikke så meget overfladerne, eller hvor flot den er. Der er det mere rent funktionelt, hvordan kan blive produceret. Det er altså 3D-modeller, men de har vidt forskellige brugsmønstre, kan man sige. Så derfor så er der ikke sådan noget med, at der er én 3D-model, der er rigtig mange forskellige typer, og det er noget af det, vi også vil komme ind på undervejs. Det kan jeg ikke få lov til at skifte side. Det var dog mærkeligt. Jo, der skete det. Ja, fremtiden er i 3D, og det er simpelthen, at oprindeligt så har man set mange 2D-billeder, altså almindelige flade billeder, vi brugte i brochurer og i kataloger og lignende, men folk forventer mere i dag, og det de også er vant til, det er at gå ind i en butik eller se på en messe, 3D-møbler, altså 3D-objekter og produkter, og kunne tage dem op i hånden og rotere dem. Og det kan man jo ikke rigtigt, hvis det, når butikkerne ligesom er lukket, eller man ikke kan rejse over landegrænserne. Og der kan man komme et stykke af vejen med 3D-teknologier, som for eksempelvis kan prøve et møbel hjemme og se, om det passer i en stue, både designmæssigt, men altså også størrelsesmæssigt. Og derfor er det også utroligt vigtigt, når I opbygger jeres 3D-modeller, at I laver den i den rigtige størrelse. Fordi 3D har den, kan man sige, fordel, at man kan skalere det op, så man kan gøre det større eller mindre uden problemer. Men hvis I virkelig lægger fokus på at få lavet nogle ordentlige 3D-modeller, så lav dem i den rigtige størrelse, så folk kan få en vurdering af det, så de kan se, om det er noget, de skal have derhjemme til. Og der er også ved at komme flere og flere teknologier, hvor man kan prøve tøj på online, altså hvor man kan, både med billeder, men også med video, hvor man simpelthen kan iklæde sig tøj, hvor de wrapper til ens krop, så man kan prøve det af, og det kommer der også mere og mere ind på senere i kurset her. Det er skønt, jeg ikke rigtig kan få lov til at og skifte slide her. Nå, der kom det igen. Fortid og nutid. Som sagt, der er vi vant til at lave, i gamle dage, at lave brochurer og kataloger, og det har jeg selv været med til i der var ung, og det er en skøn ting, fordi den er jo altid aktiv. Man kan bare åbne den, så kan man bladre rundt i katalog. Men hvis man laver den, vælger et billede og en stil på forsiden, så kan man skræmme nogle kunder væk. Altså det kan være sådan, at man vælger nogle billeder, som ikke lige dem, det passer af den. Det kan være en stil, som ikke lige passer dem. Og så kan et helt katalog være spildt. Altså men folk tager det ikke op, hvis det ikke de tiltaler dem. Og det er virkelig en stor hemsko, synes jeg, for kataloger i traditionel forstand.
Til venstre, der ser jeg et billede fra et IKEA-katalog. Og 86% af et IKEA-katalog traditionelt er lavet i 3D. Så det er altså ikke et foto af møbler, men simpelthen 3D-opbygning af stuer, og man sætter mennesker ind. Og fordelen er, at man kan lave en version til hvert område, til hvert kundeområde, man vil dele. Sådan så, at alle folk føler, at det kunne være deres hjem. Jeg har prøvet, når vi er rundt i Italien eller i England og Tyskland, at vi bor alle sammen i huse, men der er en forskel. Det er ikke altid en stor forskel, men der er en forskel for de forskellige markeder, hvordan det ser ud. Og der er det en skøn ting, og når man først har opbygget sin 3D-model, så kan man sætte den ind i det 3D-miljø, man nu ønsker, og lave en markedsføring, der passer til det område. Og det bliver det helt store fremover. Det er simpelthen at opbygge det i 3D, sådan så man nemt kan versionere det, og nemt kan tilpasse det lokale marked. Og hvis man udvikler produkter, som kan blive placeret af en indretningsarkitekt, så er det en utrolig fordel, hvis det er, at indretningsarkitekten har nemt ved at finde jeres 3D-modeller og placere dem. Og så er også en 3D-model i en høj kvalitet. Jeg oplevede mange gange, hvis jeg skulle ud og finde en CAD-version, altså en rå maskinversion af et billede, eller et møbel, eller et produkt, så dukker der mange hjemmesider op, som er, det kan være unge studerende, som har fået en opgave, og de skal lave en indretning, og så laver de en rå skitse af et møbel. Og det kan være, at det er den rå skitse, der bliver brugt til at præsentere jeres produkter i fremtidige byggerier. Og så kan det være, at folk tænker, at det ser lidt dårligt opbygget, eller de tænker, at jeres model ikke ser ud til at kunne holde. Så jeg vil stærkt anbefale jer, at lave jeres egne modeller og lægge dem ud, sådan så at man kan hente dem gratis og nemt. Så selvom det er færdige 3D-modeller, men i princippet kunne lave kopier med, så vil jeg stærkt anbefale jer alligevel at gøre her, som Carl Hansen og Takt har gjort det. Altså har en webside, hvor man døgnet rundt jo, de forskellige tidszoner i verden, kan gå ind og hente jeres modeller nemt og placere dem i en 3D-design af et kontorhus for eksempel. Og hvis deres kunde så godkender det, så fremstår I seriøse og professionelle, simpelthen udelukkende, fordi I har nogle 3D-modeller, som kan placeres nemt. Og stadigvæk gælder det, at de må ikke fylde for meget, og samtidig skal det se utroligt flot ud. Og det er altså en balancegang, som vi også kommer ind på her i kurset. Men simpelthen at få opbygget nogle modeller, som fremstiller jeres produkter på en god måde. Og her er for eksempel en 3D-model, vi har opbygget, det er på Line Bjerre, og der kan man simpelthen tage og rotere den på nettet. Altså den oplevelse, man ikke har, når man ikke kan komme ind i en butik, eller ikke kan rejse hen til den udstilling, der er, så kan man simpelthen placere sine møbler på en hjemmeside, og så rotere dem. Og jeg vil prøve at se, om det kan lade sig gøre her. Skal vi se, om den vil vise en hjemmeside. Det ser ikke sådan ud. Nå, men der er links til det. Jeg stopper lige den her. Der er links til det på Virtual States, hvor I kan tage 3D-modeller og rotere dem. Men fordelen er simpelthen, at man kan se bagsiden af et møbel, ligesom man kan i en butik, og man kan også se bagsiden af et produkt, hvis det er, det kan være alt lige fra knive og gafler, altså, hvor man ikke kun har den ene dimension, som man ser på et billede. Det vil jeg også stærkt anbefale. Og for de teknisk interesserede, så er det noget, der hedder GLTF, altså et format, som man kan lægge op på en hjemmeside, og så kan alle folk se det og rotere objektet på deres hjemmeside. Det var deres pokus. Jeg prøver at se, om jeg kan den igennem. Ja, det er så et eksempel på, og det er ikke noget, vi har lavet på nogen måde, men at man kan simpelthen lave tøj, som man kan iklæde sig virtuelt og bruge det kommercielt egentlig, hvis man er en blogger, men altså også bare, at man kan prøve ting af og se, om er det noget for mig, er det en stil, der passer mig,
Og så hvis der er en hel masse venner, der siger, ja, ja, du ser frygtelig godt ud, jamen, så kunne det være noget. Men altså, og det er der ikke rigtig mange butikker, der har lige nu. Det er en fremtidsvision, men det kommer. Og den måde, man kan scanne, altså telefoner i dag kan jo scanne en krop eller et hus, og så kan man iklæde sig tøj og møbler, hvad det nu kan være. Så jeg synes bare, det er et meget sjovt eksempel på noget af det nyeste, det er, at det med at prøve tøj af, før det egentlig er til salg. Så er det eksempel, vi har lavet fra Carl Hansen, hvor det er ikke et foto, men det er simpelthen en rendering, altså en 3D-opbygning af et rum. Og der er fordelen jo, at man kan, hvis nu designer siger, at vi skal have mere rum, vi skal have malerier på væggene, eller vi vil skifte gulvet. Jeg har selv indrettet kontorer og også designet møbler, og når sådan en kunde kommer og siger, kan vi ikke lige skifte gulvet, så bliver man helt træt, fordi man ved bare, at det koster en formue. Og her, der kan man simpelthen gå ind og skifte, og så sige, at det skal være mere olieret, eller gulvet skal have en anden, det skal være mere lyst, så det ikke tager fokus fra møblerne, eller altså hvad der kan være. Og det kan man så sidde og skifte, mens kunden ser på det. Og det er jo en utrolig fordel. Vi har også i den video, hvor de her ting er blevet brugt for Carl Hansen, der har vi animeret gardinerne, sådan så de står og blafrer. Altså at der er en bevægelse i det, som gør, at det ser mere levende ud, og ja, som om det kunne være. Og i 3D kan man også sidde og lege med lyset, altså igen med solen. Man kan animere den over tid, så hvis man vil vise det. Så der er utrolig mange muligheder, når man først har fået opbygget sine 3D-modeller. Og så har jeg et eksempel her, hvor det er noget, der hedder WebAR, som også igen er beskrevet i kurset, men simpelthen, hvor man kan placere et produkt inde i sit hjem, eller på virksomheden, og det kan så også være animeret, så man kan se for eksempel, hvordan et produkt bliver foldet ud, eller hvordan det bliver brugt, eller hvordan man renser det for eksempel. Altså der er masser af muligheder for at bruge det, og det kræver ikke nogen app, altså det kræver ikke, at folk downloader et program på deres telefon, men bare, at de går ind på den hjemmeside og ser den her fil. Og det har vi ikke set nok af endnu. Jeg tror, der kommer til at være meget mere af det. For eksempel også, at rejsebureauer, de kan vise, hvad der har været her engang. Altså, hvis der er resterne af et slot, så kan man se, hvordan slottet på sin telefon. Kan man se, hvordan det så ud i gamle dage. Eller, altså, der er uendelig mange muligheder. Og I kender det også godt fra Pokémon Go, hvor folk går rundt og jagter små grafikelementer rundt i naturen. Det er også WebAR. Og så, hvad kræves det for at komme i gang? Jeg skal lige se, hvordan tiden er. Ej, men hvad kræves det for at komme i gang? Og det er simpelthen, at man får opbygget nogle ordentlige modeller fra starten af. Og det er noget, man godt selv kan. Det kræver bare en god tålmodighed og en frygtelig masse YouTube-videoer, hvor man skal sidde og se eller gå på til undervisning. Målet, det I skal sigte efter, det er det, der er op til højre. Altså, hvor I kan se de her terner, der er på stolen, eller firkanter, der er på stolen. De firkanter, quads, som det hedder, de skal være så regelmæssige som muligt. Fordi hvis de er opbygget rigtigt, så vil teksturen, altså i det her tilfælde stoffet, også stå flot. Og det kan virke meget nørdet, men når man først er kommet i gang med det, så giver det mening, og man får klar svar, når man så laver sin færdige rendering, altså eksporterer filmen, eller filen, så kan man se med det samme, hvis det er, at grundmodellen ikke er bygget op rigtigt. Så falder stoffet forkert, eller der pludselig er en skygge, hvor der ikke burde være en skygge. Det er næsten sivsomt, der er et hul i møblet. Så for at få den fornemmelse af naturlighed, ja, det lyder forkert, men det er det, den fornemmelse, man gerne vil have, så skal jeres model, grundmodellen, være bygget op rigtigt. En anden lille ting, det er, at i den virkelige verden, er der aldrig helt hårde kanter, og det er aldrig helt rent. Så man skal altså sørge for at have en lille smule støv, eller en lille smule slidmærker, fordi så får man en fornemmelse af, at gulvet er et gulv, at det har en vis afstand og længde. Og i en virkelig verden, der er aldrig fuldstændig hårde kanter, som det er i 3D-program, når man bygger det op fra starten af. Så altid gå ind og lave, man kan nærmest sige, små fejl, og for eksempel her med det her stof,
det er jo i vævningen, er den jo ikke fuldstændig som, man kan sige plastik, eller det, der er jo tråde, der er forskellige tykkelser, og sådan nogle ting begynder man pludselig at blive meget nørdet med, når man begynder at arbejde med 3D, fordi at det er de små detaljer, som gør, at det ser virkelig ud. Jeg har opbygget tv-studier, og der er simpelthen været inde at tage billeder af slidmærker i de her blanke gulve, som der er på et studie. Der er simpelthen taget billeder af det og lagt det ind i det virtuelle, for at det ser ud som, at det er rigtig gulv. Så lidt støv og lidt ting og sager, det er virkelig en god ting. Det lyder åndssvært, men det er det altså. Og her er så et eksempel fra takt, vi har opbygget. Og igen er der skygger på gulvet, og læg mærke til, at træet på stolen er... har en type, man kan sige, måde blankhed, altså det er mere mat i det, end gulvet er. Og det er jo sådan, det er i virkeligheden, altså der kan være, gulvet kan være lakeret, og stolen kan være oliebehandlet, eller, altså der er sådan nogle behandlinger, som vi skal være meget opmærksom på, og gå ind, også kritisk vurdere, hvis I køber, altså hvis I får modulører til at opbygge jeres 3D-modeller, så skal man lægge mærke til de her små detaljer. Det er ikke nok, at man kan genkende, at det er jeres møbel, eller jeres produkt. Og det andet her, hvor det er en polstrestol, og igen, at den er, at man kan fornemme stoffet, at det er sådan blødt, altså det, og der er nogle små skygger. Så, og fordelen igen her også med, at når man først har opbygget sin produkt i 3D, jamen, så kan man sætte ind i det miljø, man nu vil have, som kan tilpasses det marked, eller det budskab, eller ja, det nu kan være. Og hvis nu, at I har et produkt, I har fået det opbygget 3D, og der så kommer en ny version, så er det ret nemt at skifte teksturen, altså overfladen og farven, og hvis nu det er et helt andet materiale. For eksempel Louis Poulsen har lavet en Pantella-lampe, som er i plastik, og der er så også lavet den i krom og i guld. Og når man først har opbygget sin 3D-model, så er det relativt enkelt at skifte teksturen på den og få et færdigt, kan man sige, produkt til at vise. Så man behøver altså ikke gå ud og tage nye fotos og nye fotoshoot. Og man kan også godt placere, det som jeg viste før med, hvor jeg satte møblet inde i en stue, når man kan også placere produktet i omgivelserne, altså skifte produktet løbende. Og det er også det... IKEA gør, altså når der kommer en ny version af et møbel, så behøver man ikke tage hele billedet om igen. Og hvis den her film vises, der ja, det er fra Lene Bjerre. Hi and welcome. I'm Maya from Lene Bjerre Design and I'm here to... Og det, I skal lægge mærke til, udover at hun gør det utroligt godt, det er, at selvom det her i forgrunden, det er virkeligt. At hun er der og sidder i studiet. Prøv lige at tage den igen her. Men lyset, der falder på træet, og de her gardiner, der bevæger sig, det er alt sammen lavet i den her virtuelle studie, altså i 3D, i Unreal-programmet. Og det giver altså nogle muligheder for, at man kan få en levende fornemmelse, uden at skulle ud og rejse, og give den oplevelse for folk, at de kan bruge det til flere ting, end bare et dødt billede. Der er masser af muligheder for her, at sige, når til efteråret, så skifter vi baggrunden, eller selve scenen og bygger op. Så der er altså masser af muligheder, uden at det, det kræver ikke årsvis eller overvis af produktion, og det er ikke særlig dyrt, men det er mere, at det giver altså nogle muligheder for jer, at det er mere fleksibelt. Og filmen kan også ses inde på Virtual State. Og så skal jeg også tænke på, at det ikke behøver at være fuldstændig en naturtro kopi af virkeligheden. Vi kan sagtens gå lidt amok her, som takt har gjort med, at for at vise alle de her forskellige versioner af, eller vinkler af den her stol, så i stedet for at bare sætte dem op pænt på en række, så kan man godt se ud som, det er sådan lidt mere brutalt, altså og samtidig får man en fornemmelse af, at det er en stol, og det giver noget opmærksomhed, det vækker øjet, så det giver noget opmærksomhed, hvis I ud og deler det her på sociale medier eller i annoncer. Så tænk også på, at 3D behøver altså ikke at være fuldstændig naturtro gengivelse af virkeligheden. Så prøv at tænke de baner, hvordan kan det her markedsføre jeres produkt. Det var mig, Michael Vigenius fra Visarbe, og jeg håber, I kunne bruge noget af det. Og hvis der er nogle spørgsmål, så er I meget velkommen til at dele dem.
også med jeres oplevelse, men det er også det, det bliver mulighed for nu her i næste resten af dagen med nogle af de andre talere der. Men tak for mig. Ej, det er kanon. Tusind tak, Michael. Det var sådan. Så tænker jeg, at det er nu, at I skal komme på banen. Nu har I både set Michaels hjemmevideo,